Hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg smage et rigtigt surt bolsje. Og den er fra den her julekalender. Og det er den 2. december. Tror jeg. Det er den 2. december. Eller er det december? Jeg tror, det er december. Den 2. december, tror jeg, det er. Jeg gør det kun for jeres skyld, og jeg har ikke noget vand. Lad os prøve at se. Det er syre. Hvor skal jeg have den ind i min mund? Spændt var godt. Jeg har åbnet 2 sugebolsjer. Og så jeg lige lukker den her. Det er den største kategori. Det er kategori 5. Altså det er det sureste, der er. Det er sådan en tykken. Jeg må holde den bare i munden. Du må ikke skræde på min låge. Jeg så ved jeg, hvad der er inde i 24. Og den er allerede opnået lidt nu. Kun på grund af dig, min løs. Se, nu siger en stop. Så nu skal jeg lægge hende ned. Så jeg bare siger hej hej. Husk at like og subscribe.